Mit navn er Arne Tomhave. Tomhavegård. Jeg har en ejendom nede på Als. Vi har 140 jasekøer, hvor de 125 blev malket. Jamen, vi startede i 2008 med at få robotter ind, og det var på grund af, at så kunne vi gå fra 60 køer op på 120 køer og blive i den samme bygning. Og så kunne vi klare det uden at skulle have hjælp på. Så har vi kun hjælp til markarbejde med snitten og gyldekøerne og sådan noget. I 20 der skiftede vi robotten ud til den nye udgave, og det er faktisk som dag og nat. Fordi det er længe ikke så mange alarmer. De andre de var ved at være temmelig slidt. Og store omkostninger med reservedel og det ene og det andet. Påsætningsmåde er stille og rolig. Og hvis du skal have en ny kvi ind i robotten, du justerer bare krybben lidt, og så lukker du den ind, og så klarer den det selv. Og så vi hjælper dem 2 gange om dagen. De første uge til 14 dage, og så kan de selv. De gamle robotter, de kørte med laser. Den her kører med 3D-kamera, så den finder patterne ret hurtigt. Altså, fantastisk hurtigt. Så køerne vil gerne ind, og det sagde sig selv, hvis vi ikke skal jage nav ind, så må de gerne ville ind jo. Altså så kan du være i tvivl om, at alarm det er blevet selv fra, for det er ikke nogen, det ringer, at så står det stille, og så står det stille. Det er fantastisk. Og det er det med de nye robotter, og at du kan følge dem over mobiltelefonen. Altså du kan gå ind, hvis du for eksempel er i Sjælland, eller hvor du er hen, så kan du gå ind og se hele tiden, om robotter de kører, selvom du har mandskab til at passe dem. Vi har aldrig haft så lav salgtal, som vi har i øjeblikket. Og den sidste, den var over 112.000. Det har vi aldrig prøvet før. Så det er i hvert fald temmelig positivt. Men det er jo nok den værre måde, robotterne er på, at de går stille og roligt. Det er ikke nok et halvt års tid, der begyndt det at lige så stille falde. Og det laveste, vi har været nede det er 90.000. Og det er for vores, det er helt uhørt i hvert fald. Hvis du har et problem, så kan du ringe til hotline, og de er alt, hvad de kan, hjælper de dig. Og hvis det så ikke lykkes for dem, altså de kan gå ind på computeren og se alt, hvad der sker. Og hvis de ikke kan lave nogle fine justeringer, så kommer den servicetekniker ud, og de går op i det med liv og sjæl simpelthen. Så det er ikke noget klar over i hvert fald. Det er ikke alt positivt. Og det var ikke noget, da de skulle sætte de nye robotter ind. De kom klokken halv 8 malket vi de sidste kører. Og klokken 2:30 der startede de robotterne op, og der kørte de igen. Så det gik smertefrit.